Og det her, det er så vores receptor. Vi starter her med clamp delay, swing delay, dura, og mange stadig vil have. Og nogle delay. Og vi er i fuld gang med at lave en stak på 10, som vi kan se her. Der skal han have en stak på 10. Det er vi ved at nærme os med. Jeg tror, at stemmen er ved at sætte den sidste ind nu. Og stemmen er på vej. Og ja, så er der 10 stykker. Her kommer den sidste. Så kører den op og ud. Så vi sammenligner. Og den er på 3. Den er på 3. Den er på 10. Mega fedt.